Så jeg siger, vi forsager djævlen, Vi forsager djævlen, og alle hans gerninger og alt hans væsen. alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader. Vi tror på Gud Fader, Vi tror på Gud Fader, den almægtige, den almægtige, himlens og jordens skaber. himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, korsfæstet, død død og begravet, og begravet, nedfaren til dødsriget, nedfaren til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, på tredje dag opstand fra de døde, opfaret til himmels, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders den almægtiges højre hånd, siddende ved Gud Faders den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme hvorfra han skal komme, at dømme levende og døde. at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, Den hellige almindelige kirke, det hellige samfund, det det hellige samfund, syndernes forladelse, syndernes forladelse, kødets opstandelse kødets opstandelse og det evige liv. og det evige liv. Amen. Amen.